Se lige den her mur. Den ligner måske ikke noget særligt, men faktisk sikrer den hele byen her, Lemvig, mod oversvømmelse. Lemvig ligger lige her i Vestjylland, helt ud til Limfjorden og tæt ved Vesterhavet. Og når der er stormvejr, så kan vandet fra fjorden skabe oversvømmelser. Sådan har det altid været i Lemvig. Faktisk har der været rigtig mange oversvømmelser gennem tiden, hvor veje og huse er blevet ødelagt. Men på grund af klimaforandringerne vil der komme flere storme og oversvømmelser i fremtiden. Samtidig vil vandet i havene komme til at stige. Derfor vidste de her i Lemvig, at de var nødt til at gøre noget. Og så fik de altså en idé. Ideen var at lave en mur, der kan holde vandet ude. Og nu tænker du måske, det er da ikke nogen særlig ny idé. For det der med mure, der har vi da set 1000 gange før. For eksempel den kinesiske mur her i Kina. Det er en ret gammel mur. Og Berlinmuren i Tyskland, den er også rimelig kendt. Og når ja, så var der også den her mur mellem Mexico og USA, som Donald Trump talte virkelig meget om, dengang han var præsident. På den måde er det der med at bygge en mur jo ikke sådan rigtigt en ny idé. Men det nye var, at folk her i Lemvig ville have en mur, men ikke rigtig tænker over en mur. For i virkeligheden er det kun lige omkring 5 dage om året, at muren egentlig skal bruges som en mur. Resten af tiden der bliver vandet pænt hernede i fjorden. Så på alle årets andre dage, der vil folk her i Lemvig gerne have, at man sådan ikke rigtig tænkte over, at muren var der. Og det blev altså til den her mur, som nærmest er sådan en slags kæmpe møbel ud af beton. Man kan sidde på den, eller man kan kravle på den, eller man kan bruge den som bord til sin sodavand. Muren har også nogle store huller, så man kan gå frem og tilbage på havnen. Og så når der er rigtig stormvejr og oversvømmelse på vej, så bliver muren lukket af nogle store porte. Så nu er byen beskyttet, selv hvis vandet stiger mere end 2 meter. Men da muren her skulle laves i Lemvig, så var der faktisk også noget andet, der var særligt. Og det var måden, folk her i byen fandt frem til løsningen på. Fordi klimaforandringerne rammer os alle, og er dyre at beskytte sig mod, så er det vigtigt, at vi er fælles om at finde løsningerne. Derfor blev muren til i et samarbejde. Det var mellem de politikere, der bestemte i Lemvig, de forskere, der havde en særlig viden om, hvordan problemet kunne løses, og så de virksomheder, der kunne finde ud af at bygge sådan en mur. Og samtidig var de mennesker, der bor i Lemvig, også med til at bestemme. Den her slags samarbejde kalder man for quadruple helix, og det ser cirka sådan her ud. Quadruple helix. Det lyder lidt som volapyk, men det betyder egentlig bare, at forskere, politikere og virksomheder og almindelige mennesker som du og jeg, vi skal være med til at finde på de her nye løsninger. I dag er folk i Lemvig faktisk så glade for muren, at den har fået et kælenavn. Lemur bliver den kaldt. Og hvad kan vi så lære af historien om lemur? I hvert fald er det en god idé, ikke behøver at være vild og indviklet. Men det kan også bare være en gammel løsning, tænkt på en helt ny måde. Og så kan en idé blive endnu bedre, hvis man samarbejder om den. Så hvad er din idé?